Nå, jamen, så gik den blev været 5 minutter i 16, torsdag den 8. september 2022. Ja, hverken teamlederen i Gribskov Kommune har synes, at gider gøre noget ved det, at jeg ikke har noget mad. Her på Solhøj 5B på Skibbyhøj, og Skibbyhøj, som jo er ejet fra Frederikssund Kommune, ved det også godt. Men de er meget hellere skæve, så fordi de godt ved, at jeg har en hel masse beviser imod dem. Nu er det sådan, at jeg har haft adgang til det der gartneri før, her på Skibbyhøj, så jeg ved, at der bør være noget mad der. Og når de gider give mig noget mad, trods jeg betaler for det, jamen, så må jeg så selv skaffe noget mad jo. Og så kan jeg så også lige samtidig vise, hvor nemt det er rent faktisk, hvis der er nogen, der rent faktisk skulle have lyst til at begå indbrud i gartneri. Ja, vise det. Så det tjener vel flere formål. Ligesom at sende et signal om, hey, borgerne får ikke noget mad på Skibbyhøj, hvis ikke de lader sig kue og adlyder. Og den anden ting, det er lidt ligesom, at så håber jeg da, at måske der er, kunne være en politiker eller to, der ser det og tænker, okay, den der sikkerhed på det der gardneri, den er kraftedme ikke i orden, det skal vi lige have lavet lige nu, og det er lige med lige på. Men udover det, ja, så er det det. Jeg kan ikke gøre så meget andet, jo. Fordi jeg gider ikke sidde og leve af sure æbler og være mishandlet og udsat for psykisk terror og så videre. Og ingen gang har jeg derfor ikke engang kræfter til ligesom at klage til Ankestyrelsen og så videre der, og Styrelsen for Patientklager og så videre. Så ja, det gider jeg ikke. Og i øvrigt så har Skibbyhøj jo også formået at holde mig skjult for den tilsynsførende myndighed 2 gange nu. Hvad hedder det? I november 2021 og her i april 2022. Jeg har overhovedet ikke fået at vide, at det her sociale tilsyn var her. Og det skal jeg have at vide, så jeg ligesom har mulighed for at snakke med dem. Altså længere den ikke. Altså, det skal jeg have at vide. Og særligt, når de godt ved, at jeg gerne vil snakke med dem. Skibbyhøj altså. Det er vist socialt tilsyn hovedstaden, tror jeg også godt, men det er sådan en anden side af sagen. En anden ting er jo, at de har også forhindret mig i stemme, fordi de har jo sørget for, at jeg har været ekstremt utryg og angst og alt muligt andet der. Så jeg ikke kunne stemme her. Hvad fanden var det? Det har været, ja, det har sjovt nok også været november jo, 2021, og her i juni 2022. Så en masse andre ting. Jeg synes, det er rigtig, rigtig ærgerligt, at man vælger at mishandle borgere på den her måde. Men det er jo, hvad det er. Ikke rigtig gør så meget ved. Så. Det var så svært det at komme ind på gardneriet. Jeg husker kraften, at jeg ikke lægger mig ned og melder mig ind sidelæns. Så må jeg se, om de gider låse herovre. Eller skinde den anden vej fra. Og det er det, så alt det der ukrudt her, der gror op herinde, fordi man ikke gider lidt røven lave en skid. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg skulle forestille. Andet end dovenskab. Så ja. Må se. Nej, jeg skal den anden vej fra, det var fint nok. Så jeg kræfter mig lige, jeg skal fandme have noget mad. Sådan det. Jeg skal ikke fisse rundt og sulte mig. Bare fordi man ikke gider at lave noget. Sådan det. Men udover det, hvis der skulle være et eller andet, nogle kanoer eller et eller andet der, folk har lyst til at bøffe nogle flagstænger eller en trailer eller et eller andet der, eller noget andet, så kan man jo se, hvor nemt det er at komme ind. Det er jo rimelig nemt, for at sige det mildt. Jeg kunne så også godt have noget at gøre med det, jeg rent faktisk bare er. Åh, hvor godt, mand. Hvor er det fucking snedigt. Hold nu kæft, mand. Det her, nej. De må da tage sig sammen snart, mand. Hold nu kæft. Så. Og det er ikke lige frem fordi jeg er lille, så at sige, så jeg er 1,91, så jeg vejer vel nok en 130-140 kilo, så er ikke lige frem fordi det er, ja, så andre vil nok, ja, der er egentlig taget lyst til at gøre et eller andet,
tvivlsom karakter, ville jo heller ikke have noget problem i at komme ind der. ja. Så igen, jeg synes bare det er ærgerligt det her, at jeg bliver nødt til at gøre sådan nogle ting her for at få noget at spise på et bosted, der får 65.000 kroner for at have mig boende med store fede streg under får, fordi ja, hvis ikke man rent faktisk kan forventes at lave noget for det beløb, hvilket man åbenbart ikke kan jo, jamen så ja, er verden kraften med godt nok at lave. En mad skal jeg kraftet med, det vil jeg fandme skide over. Så kan jeg politikere indbrudstyve what not. Det var så svært, det var at komme med den gardner her på Skib i Høj. Hvor den der gardner i øvrigt jo rigtig godt gider at fjerne det her forpulede ukrudt oven i kødet. Uha da da. Åh ja. Ud det. For noget fucking mad. Altså. Nå, hold op. Nå, hvor står der mange planter der. Laver ikke en krone af, mand. Og altså det her, hvad forstår du ikke? Jeg forstår ikke, hvordan man kan være så meget nogle narrøve. Og ikke bare gide foretage sig noget. Og så har man da fjernet fryseren nok, kan jeg se nu. Det var den står henne nu. Og et stykke tid, siden jeg har været her jo. Er nok et eller andet sted. Så. Vi har brændt mad et eller andet sted. Plejer der at være jo. Det. Og ved køleskab her, giv mig noget mad her i. Der er i hvert fald nogle peber der. Nogle robrød der. Og en masse smør, trods jeg kun kan få én fucking smør, så at sige, om dagen, eller hvad fanden der er de er gang i. Men kraftigt selv om det her. Så fanden ikke fisk rundt og sulte mig, det gider fandme ikke. Det er fandme ikke sådan, vi leger. Nu har man kraftigt mig også for en fisketank eller en pis, man har fandt af noget lort. Kunne der være, der var noget mel et sted? Hvad var der der? Og noget sukker, der fandt af noget lort der. Og kaffe, karamel, pisse lort. Jeg fandt, jeg regner med, altså kraftet af mame. Det er det ikke en skid hernede af, det rammer røven. Nescafé. Så der er noget andet, jeg må få noget af. Og det her tænker jeg da også godt, vi kan bruge noget af. Hvis der bare lige var sådan en eller anden trakt af en eller anden art, men det er der så ikke. Så det gider jeg ikke have noget af. Jeg synes, det er fucking pathetic, det her kraftdeme. At man er sådan nogle pølserøve, mand. Altså, det er sgu... det er fandme til grin, det her. At man ikke gider at give mig noget mad. Jeg synes, det er svensk, det her. Der er ikke noget der. Jeg vil bare lige se. Det kunne godt være, at man havde gemt den der fryser et eller andet sted, så jeg kunne finde noget mere mad deri. Og det der, hvad fanden er det? Det er ærligt talt, man. Hold nu kæft, jeg kan se, jeg kan ikke have det. Sådan dovenskab, altså jeg kan ikke have det. Det er jo forhåndsvært det her. Ja. Jeg laver ikke en krone her på Skib i Høj. Ikke en krone laver de. Jeg synes, det er så ærgerligt, at man fiser rundt og... Ja. Jeg ved ikke, hvad det er, man gør. Arbejder gør man i hvert fald ikke. Det er godt nok svagt pisseagtigt, det her. Indtil mit skab, det der. Det kunne jeg da godt tænke mig, simpelthen. Det er altså ikke. Jeg finder, om de rent faktisk... Har de indtaget den der fryser derud, så? Nej, har de sgu ikke.
Nå, nu vil jeg lige se, hvad fanden der er så her. Gyldig lort. Gyldig lort. Gyldig lort. Og en lille lort. Det er bare noget æde. Andet vil jeg egentlig sidde i hag, så at sige. Der skal der med næstkaffe her. Super. Kraftig. Masser af næstkaffe i de her røvhuller herovre. Men kan jeg få noget mad og kaffe og ting og så? Nej, fuck mig. Hvad fanden er det for noget lort? Er der rent faktisk lidt af en god lort i her? Det er der sgu da. Super. Haps. Kræftet med mig ikke betyder mig bare for ingenting. Det gider fandme ikke. Har bare ikke nogen trakt, så er det sgu ligegyldigt. Nå. Ja, ja. Lidt har også ret. Så at sige. Man kan tage mig, men jeg synes stadig, det er svigt det her, og ikke, og ved jeg ikke har noget mad, så stadig bare, nå, fuck dig, det synes jeg simpelthen, det gør man kraften bare ikke, det gør man altså ikke, men lige for lidt at hjælpe dem lidt, så at sige, med lidt udluftning og ting og så her der, så synes jeg da lige, at ja, skulle da lige låse lidt op, synes jeg da. Kan jeg da godt gøre for dem. Kan jeg ikke det? Jo, det kan jeg godt. Fordi så flinker jeg. Og hvor er det nu? Nå jo, den ligger sørmelig her jo. Jeg har oplevet noget mere fucking pathetic, man kraftede med. Fiser rundt og tigger om mad. Og kan jeg få det? Nej. Og laver man så noget til gengæld herover det gardneri? Tydeligvis ikke. Hvor mange blomster der lige der er her? Altså, det er simpelthen så svært det her. Og det her vil jeg jo kraftedeme kunne fjerne på en time eller to, man. Men altså, det er jo så synd for skibet i høje, det er det da. Not. Nå, eller den er vel nok herovre, ikke så? Eller har de rent faktisk sat den et andet sted hen nu? Det er jo også ligegyldigt, om de har det eller ej. Whatever. Fuck det. Men igen, altså, have så meget ukrudt. Altså, om man ikke gider fjerne det. Som gartner i gartneri. Det er eddermame, svinsk og fucking dovent, og når man så ikke engang gider at give sin udsatte borger noget mad heller. Det er simpelthen til grin. Altså, hvad er det, der rent faktisk foregår her, som man tænker, nej mand, fuck mand, der er kraftigt, nej, det her, det går sgu ikke. Vi har simpelthen ikke tid til at give nogen noget mad, vi har simpelthen ikke tid til at overholde loven, vi har simpelthen ikke tid til noget som helst. Hvad er det, der foregår her, siden det skulle være aktuelt. Hvad præcis foregår? Ingen skid. Ingenting. Ingenting foregår. Fucking arrøv. Ærligt talt. Sidder bare fedre den. Gør ikke en skid. Kunne være så kønt og alt muligt her. Og fjerne det der forpulede ukrudt der. Altså, hvad fanden er det der? Hvad fanden er det der? Hold nu kæft, Amassa. Det der, hvad fanden er det? Det er jo pisse nemt at komme til i forhold til før i tiden, hvor der rent faktisk stod alt muligt lort op af her. Alt muligt steder. Der har de så for godt nok at få ryddet op. Men hvorfor helvede ikke fjerne det ukrudt her? Fuck, det er dovent, mand. Det er helt galt, mand. Hold nu kæft.
Nej, man. Og det er mig, der er narrøven. Mm-hmm. Fucking pølser, mand. Tid snart gider at rykke ud med objektiver ind, men det gider de kraftede mig ikke. Jeg har også besøgt Nordsjællands politi en gang før, og hold da op, de var da super objektive. Stod og løg mig lige op i fjæs og stod kraftede med påstå, at de var rykket ud og stillet op og kunne stå og snakke med mig om noget utryghedsskabende adfærd. Og så havde de ikke slået op i KR, går jeg ud fra, at det står for kriminalregisteret. Og det er sgu da godt nok en løgn, så det er bare 47. Og sgu da ikke en politibetjent, der ikke slår op i kriminalregisteret, for at finde ud af, om de vil være til fare, hvis de rykker ud og snakker med en vis borger. Eller med en hvilken som helst borger. Det er der sgu da ingen, der gør. Altså. Så objektivitet. Next. Men det her, det er så hvad jeg må. Det ved jeg ikke. Overleve på et stykke tid. I det mindste har jeg da kaffe nu. Og de her... Jeg ved ikke, hvor mange pakker fucking smør, men jeg må få en eller to om fucking ugen. Jeg skal ikke undre, om de kraftede med alle sammen åbne. Ja, den er åben. Den er åben. Og den er åben. Og må jeg få en eller to pakker om fucking ugen, hvis jeg må få så meget præcis... Og de sidder kraften bare tre fucking åbne pakker, mand. Hæft, hvor jeg føler mig som ligegyldig. Idioter, mand. Ærligt talt, hvordan fanden kan man opføre sig sådan over for borgere, der har behov for hjælp, mand? Hvad fanden det er så for noget lort? Og sådan her bor jeg da. Nej, hvor er jeg glad for al den hjælp og støtte, jeg får. Fuck Manfred nemlig, fordi han er da bare en nar.